ça marche. Så har vi kvartfinalen i klasse 5 i krigshusten. På bordet nummer 3 har vi Marielle, Nielsen, Hansen og Sangerbo mod Magnus Jørgensen, Hedermus Lund. Det var bordet nummer 3. I kvartfinalen i her klasse 5 vinder Marianne Prisse fra Snarrum uden kamp, og det var Marianne Prisse fra Snarrum, der vinder uden kamp. Så har vi kvartfinale i herreklasse 5 i B-slutspil. På bord nummer 11 har vi Paul Johansen fra Stangerup mod Jesper Nielsen fra Rækkerslev, der var bord nummer 11. Og så har vi kvartfinale i herreklasse 5 i A-slutspil. På bord nummer 10 har vi Svend Åge Sinesen fra Rækkerslev mod Henrik Larsen fra Stangerup, og det var bord nummer 10. Thank you.
Thank you.